Så har vi en karp mere. Vi fanger på alle stængerne i nat, og vi gad ikke at kaste dem ud igen, eller sejle ud med dem. Så vågner vi, og så står de bare derhen, hvor vi har forfoder, lige hen ved øen her. Så tog vi den lille stang, kastede ud, først med den ene, trøg krogen af, så tog vi kastet ud over på den anden side igen. Og så var den der, begge to, inden for et minut, og måske nærmere inden for 10 sekunder. Nej, tag den bare. Jeg går ind i den her. Der er godt nok gang inde. Det er et net. Den havde set dig. Og kæft, den er grim ham der, mand. Der skal jeg bare ikke ind, du. Nej, jeg skjuler nogen bag nettet, jo. Jeg skal fandme ikke æde til de polanger her. Og jeg smager jo godt. Gud, ja. Jeg skulle lige se, hvad den lavede. Ja. Hvad fanden laver du derovre? Det er nok en af dem, der var på hele tidligere. Du skal ikke være bange, de gør ikke noget. Det er din tur, mand. Ja, man kommer bare op og trækker lidt luft. Blup. Så var den der. Var det godt? Jeg tror, du kan optage, så jeg kommer ud af fjerne. Så er det måske meget godt, at mølleren ringer. Skal jeg vise ham billeder alligevel, så? Lige umiddelbart kan jeg faktisk ikke engang se vores flod over på den anden.